Projekt Hjemmehjælp hedder en ny rapport, som Munkebo Byråd har taget initiativ til. Den lægger op til kraftige besparelser på ældreområdet. Vi har haft nogle af de stridende parter i studiet til en diskussion. Jeg vil gerne byde velkommen til alle. Til Grete Schmidt og Jan Johansen, begge Socialdemokratiet. Og til Britt Petersen og til Gunnar Dalsgaard Andersen, formanden for ældrerådet. Det vi skal prøve at belyse i dag, det er denne DIR-rapport her, Projekt Hjemmehjælp, som et flertal i kommunalbestyrelsen har sat på skinner. Jeg har kun haft ganske kort tid til at gennemgå den, så der er desværre sikkert relativt store huller i min viden. Men lad os starte. De gennemgående ord og begreber i rapporten, når man sådan lige kører den igennem, er styring, styringssystemer, analyser, modeller osv. osv. Det jeg kunne tænke mig at spørge om, det er, hvor er mennesket henne? Hvorfor er der for eksempel ikke en bruger, eventuelt pårørende, i projektgruppen? Det er dem, der ved, hvor skoen trykker, og det står i øvrigt i målbeskrivelsen på side 46. Hvorfor er der ikke menneske med i det her? Jeg ved ikke, hvem der vil kommentere det. Det vil jeg da gerne, for som jeg lige umiddelbart læser rapporten, så savner jeg netop det, du lagde vægt på med styring og styring og styring. Jeg mener mere, det er et spørgsmål om at få, hvad skal man sige, det er mere en økonomisk rapport, der skal give et spørgsmål om at udnytte de midler, der er til rådighed ved at lægge om på det. Og det er selvfølgelig også en styring, når man tager noget et sted og lægger til et andet sted. Men det er mere en økonomirapport, en managementrapport, for der man skal udføre arbejdet, og ikke så meget styring i det. Og det var egentlig det, der var formålet i styring, at man bruger ordet styring. Det synes jeg egentlig er lidt forkert, men det er rigtigt. Mennesket er ikke med i billedet. Jan? Siden 91 har vi i Munkebo Kommune haft en integreret hjemmeplejeordning. Og det betyder faktisk, at uanset om man er ude i byen, eller om man bor nede på et hjem, så har man de samme rettigheder til den hjælp og behov, man egentlig har, når man bliver ældre. Og det styringsværktøj, som Gunnar nu snakker om, jamen vi politikere på et tidspunkt kan vi jo se, at ældretilgangen stiger de næste mange år frem. Og for at få styr på finanserne i vores lille kommune, så har det været et politisk punkt hele tiden på de budgetmøder, vi har haft blandt andet, at vi skal have styr på, hvad finanser skal vi bruge til hjemmehjælpen, til plejen, de mest mange år frem i tiden. Og der må vi nok sige, der har vi haft lidt svært ved at kigge igennem og se, hvor ligger vi hen, og hvordan lander vi om 10 år med de mange flere ældre, vi har i kommunen. Derfor søgte vi at få et styringsværktøj, som vi politikere selvfølgelig også kunne bruge til at sige, hvor mange penge skal der egentlig bruges fremover, men sandelig også for, at brugeren kan få det behov opfyldt, som brugeren har. Så det er lige så meget til gavn for brugeren, som det er for politikeren til at vide, hvor mange penge skal vi egentlig sætte af til det her. Ja. Grete? Ja, men jeg synes faktisk, at der ligger et godt styringsværktøj i den rapport, som ensarter vores ydelse af hjælp. Det jeg så også bare synes, det er, at der er nogle mennesker, som har brug for positiv særbehandling. Og det er derfor, jeg har været i pressen. Det er for at sige, at der er altså nogle beboere på Lindhøj, som har brug for positiv særbehandling, som jeg mener skal have nogle andre ydelser eller nogle flere ydelser end nogle af dem, der bor ude i kommunen. Men generelt vil jeg sige, at det er et godt stykke styringsværktøj, som ensarter vores hjælp for dem, der bor ude i byen. Det mener jeg, det er. Godt stykke politisk værktøj. Det var heller ikke min mening at angribe som et styringssystem, for det, synes, det skal man have. Ja. Det er, jeg synes, at den fokuserer meget på det, men for lidt på mennesket. Det var det, var min pointe. Ja. Det gør det jo netop ikke, fordi vi kigger netop ud fra det enkelte menneskes behov, og derved ved vi, hvor mange ressourcer vi skal sætte til side til, til den gruppe mennesker der. Og det synes jeg, det er et godt styringsværktøj. Ja. Både for os, men sandelig også for brugerne. Men hvad synes I som, nu er I jo mellem af kommunalbestyrelsen og Gunnar i ældreråd.
Hvad synes I om det der, jeg spurgte om, hvorfor der ikke er en bruger eller en pårørende i projektgruppen? Det er dog dem, der kender til tingene. Jan Kort. Jeg vil bare sige, at den her rapport, den er vedtaget i kommunalbestyrelsen. Der har set en styringsgruppe, hvor blandt andet Gunnar har været med. Men nu skal arbejdet først føres ud i livet. Og der mener jeg helt klart, der er alle grupper, der skal på banen nu. Føre det ud i livet. Det er rigtigt, det er et stykke styringsværktøj, som nu er vedtaget. Men det har jo noget med at gøre nu. Nu er det lige på arbejdspladsen. Ude i hjemmene, at vi, der nu skal, det skal føres ud i livet. Og der er brugerne med. Der er plejerne med. Der er det hele med. Så det, den fase kommer vi til nu. Og det er den, der er den spændende af det, fordi nu har alle jo faktisk, de har jo faktisk medbestemmelse til at få tingene ført ud i livet her. Og det synes jeg er meget, meget godt. Også for de ansatte, for lederne og for brugerne. Great. Jamen, jeg mener faktisk, at da rapporten lå og var færdig, og inden den blev vedtaget i byrådet, så burde der have været en ældrepolitisk høring, hvor de ældre og medarbejdere også noget burde have været hørt. For jeg mener faktisk, at der er en gruppe af borgere, du ikke kan sætte ind i de systemer. Ja. Der er de demente, og de lever en så ustruktureret hverdag, så du ikke kan sætte dem ind i et system. Og det siger de godt nok, de managementfolk, at det kan de gøre, fordi over en lang periode. Men deres hverdag, den skifter faktisk sådan fra dag til dag. Og hvor meget tid du skal bruge, og hvordan de har det. Så jeg mener, det har været på sin plads også om, så politikerne kunne have hørt om, hvad er det, hvordan vil vi behandle de allersvageste? Det har jeg til sidste spørgsmål. Kort, Gunnar, for nu. Meget kort. Det, som Jan siger, at jeg har selvfølgelig siddet i styregruppen, men det styregruppens kommissorium og min opgave i styregruppen var egentlig at være medvirkende til, at den, når opgaven var sat i gang, at man løb ud af de linjer, hvad der nu var stukket af, og brugte de måleresultater hele vejen igennem, der var stukket af, for at få et resultat, og ikke man pludselig fandt på noget andet, et eller andet sted i grenene. Det var det, der var styregruppens. Det var ikke en blåstempling af det, fordi den efterfølgende skal ud i organer. Vi går videre til det næste, jeg har bemærket mig. Der har jeg bemærket mig, at det må jeg nu erkende, det er stort set fra avisen, at både socialudvalgsformand og dig, Jens, som formand for den socialdemokratiske gruppe, har meldt ud, at det ikke er besparelser, man er ude efter. Men rapporten taler om naturlig afgang uden genbesættelse. Og jeg kender meget godt det fine ord, der her rationalisering. Men hvad er det her? Er det ikke simpel besparing? Besparelse? Jeg mener helt klart, at vi gik ud og sagde med det samme. Det er ikke for at gå ud og spare penge på det her område. Det sagde jeg også. Men det var, som jeg har været inde på, jeg behøver jo ikke gentage mig selv, det er for at få et styringsværktøj og få tingene gjort bedre. Der er helt klart lagt op til, at selvom det har vist sig, at der bliver nogle ressourcer fri, så vil vi bruge dem til noget helt andet. Vi vil blandt andet bruge dem til det forebyggende, som jeg synes er meget vigtigt, vi kommer i gang med. Det er i hvert fald en af de ting, jeg har slået meget fast, at det forebyggende er der, fordi det har jo vist sig, at det forebyggende betyder utrolig meget. De resultater, som ligger fra andre kommuner, der viser det jo klart, at tilstanden hos en bruger, hvis vi tager fat i den med det samme, den viser sig tydeligt med det samme, at ja, op til 25% af det, som de starter med, kan man kappe af, når man når 3 måneder hen. Og hvis man starter, og hvis man ikke starter, så viser det sig, at behovet bliver større hen ad vejen, hvis man ikke får lavet det forebyggende arbejde. Det er nogle af de ting, som vi satte så meget på. Hvis der har været nogle ting, man har været lidt sure over, har foregået dernede de andre år, jamen så er det her, det skal ryges af vejen. Det er her, og nu man siger, vi vil gerne have en plejeordning, der ser sådan der ud, og vi vil gerne have sætte os fingeraftryk på det. Og det er tiden nu, fordi nu har alle chancen på det. Jeg bliver nødt til at sige til Jan og I andre, der deltager i debatten, at rapporten nævner, at der på sigt skal skæres 3-4 stillinger væk på Lindhøj. Den nævner også, at timeforbruget har været for stort her og sandsynligvis andre steder i kommunen. Stillingerne skal ganske vist ikke skæres væk her og nu, men over en årrække. Men da jeg mener, siger man ikke hermed, at der har været for meget personale på Lindhøj, og at de har gået og dovnet den dernede.
Nej, det er jo sådan, når man laver nogle tiltag, så viser der sig tit nogle ting, man kan gøre tingene på en helt anden måde, en mere rationel måde. Vi skal også blive dygtigere til det. Fordi hvis vi ikke bliver dygtigere til det, så bliver vi altså overhalet indenom. Og selvom vi har været gode til at passe vores ældre her i kommunen, vi har i hvert fald fået meget ros for det, så mener jeg stadigvæk, at vi kan altid blive ved med at udvikle os. Og at du hensyn til, at der er nogen, der skal have gået ved naturlig afgang, jamen nu skal vi lige have det hele i gang og se, hvordan støbes det egentlig sammen, og hvad er det egentlig for ressourcer, vi satser på med det overskydende, vi har nu. Gunnar? Ja, jeg vil sige det så meget. Jeg er enig i det synspunkt, han siger der, at jeg opfatter heller ikke rapporten som, at der skal spares en eneste krone på området. Tværtimod, men til det, du har peget på der, Børge, at der måske på sigt bliver nogle stillinger nedlagt på Lindhøj. Det sker jo ved, at som jeg ser det, man pludselig så Lindhøj-beboerne sammen med de øvrige beboere, og dermed visiterer dem efter samme princip, som hvis man bor ude i byen. Alle de unge mennesker der, de er jo bedsteforældre nu, og stiger i større procent end ude omkring i landet. Og det er der, man vil flytte. Man vil ikke afskede menneskerne. De bliver flyttet ud til noget andet. Men hvor enighed så holder op, der er det, jeg siger, at rapportens princip om, at de, der bor på Lindhøj i plejehjemmet, de skal og kan ikke ligestilles med dem, der bor oppe i en privat bolig i Bakkely, som jeg bor. Nej. Det er krop umuligt. Ja. Og det er der, vi skal have diskussioner, det er der, uenigheden hører op. Men hvis den pleje heller ikke skal nedsættes på Lindhøj, så betyder det også, at så skal der tilføres flere midler til at tage den større ekstra tilgang af ældre. Og det er det, politikerne vil undgå i første omgang. Og det viser rapporten, man kan undgå her i år 2000 og 2001. Men når vi så når til 2002, så er vi på det. Det er ikke det, vi skal diskutere nu. 2002, det er rapporten, vi skal diskutere, der skal bringes ud i livet. Grete? Jamen altså, der ligger jo en besparelse, hvis man ser på det i forhold til, hvad der ligger af aktive plejetimer, ikke? Ja. Der ligger jo en 3-4 stillinger, som bliver omformet fra aktive plejetimer til noget andet. Vi snakker om 1 million, vi flytter rundt med, som bliver til noget af det til forebyggende, det er de 200.000. Resten til nogle andre ting, bygninger og sådan noget. Så der er jo en reel besparelse i forhold til plejetimer. Og det er der, hvor vi ser, det er farligt for de svage brugere, vi har på Lindhøj. Der sker nogle store ændringer i aftenvagter og nattevagter. Ja. Der sker en reduktion i nattevagt, som gør, at de ydelser, der har ligget i nattevagten, nemlig rengøring, de bliver flyttet ud på aftenvagten, i hvert fald som det ser ud lige nu. Jeg tror, så man senere vil finde ud af, at det faktisk ikke kan lade sig gøre at lægge rengøringen i aftenvagten. Men det betyder så en del af den besparelse, som ligger i at fyre en nattevagt, eller ikke at genbesætte nattevagt, kun have en nattevagt inde på centret og en, der kører ud. Det betyder jo så, at de penge skal findes et andet sted. Så der skal man ud og finde en yderligere besparelse, tror jeg på, det ender med. Ja, Gunnar. Ja, for hvis du ser i rapporten, vil du lægge mærke til, netop nogle af de penge, som der tilsyneladende spares, netop skal bruges til bygningsforanstaltninger på Lindhøj, hvor jeg måske lidt populært kan sige til, at de hjemmehjælper, der kommer og går, der nu skal have centrum i dem, de kan luske uden om beboerne, så de ikke kan give dem den særlige positive særbehandling, som Grete for et øjeblik siden henhørte. Netop med at så sige, kan du ikke lige sige mig, hvad klokken er, eller hvordan er det i dag, og kan jeg ikke få et glas vand, osv. Det er den positive særbehandling, man vil tage væk fra dem dernede, og derved bruge tiden til ude i byen. Jan? Jamen, nu vil jeg selvfølgelig bare sige, at nu ligger der en masse forslag i den rapport her. Og de forslag, der ligger, skal bearbejdes af nogle grupper. Og der ligger også nogle forslag til at ombygge dernede og sådan noget der. Men intet er ført ud i livet endnu. Og jeg må stadigvæk henholde mig til en ting, det er, at lad os nu få de grupper i gang. Lad os se, hvordan og hvorledes det udmønter sig. Nummer to, det er, at det med integreret pleje, det er jo noget med, at uanset om man bor i byen eller man bor på et hjem, så er det den samme ydelse, man får. Og der må jeg sige, det har vi kørt med siden 91, kære venner. 96 havde vi en servicedeklaration, der blev sendt ud, hvor det også har stået, og den har du selv været med til at udfærdige, kunder. Så for mig, hvis de er meget svage,
dem nede på hjemme dernede, så må jeg også sige, så er de også bedømt ud fra, at de er meget svage. Og så må der være det mere plejetid til dem. Det er jo det, det hele går ud på, det er at behandle alle borgere i Munkebo ens, der tager imod den hjælp her. Og hvis de er så svage, jamen så har de også bedømt ud fra, at de er så svage. Og det er jo sådan set hele rapportens opmåling, der går ud på det pointsystem. Der er lige en ting, jeg godt lige vil have inden for det her. Det er noget, man her gør, inden jeg giver ord til jer. Det er, at du anfører blandt andet i dit høringssvar fra ældrerådet, at den mere service, der ydes på centret, den er nødvendig for disse menneskers livskvalitet. Og det har du også været inde på, Britt, ja, i dit læserbrev, at det må med i visiteringskriteriet. Mm. Men så vidt jeg kan se, så er det der ikke med i visiteringskriteriet. Det er det her mulighed, som du anfører, og som også du er inde på, det her lille klap på skulderen og snak med folk osv. osv. Det er godt nok, de praktiske gøremål skal være ens til synlæden. Men kan man sammenligne de to ting? Jeg ved ikke, det tror det er jo Gunnar først, når I skal være det, jeg skal Gunnar. Det er jo sådan set også der, at uenigheden i rapporten sigt mellem Jan og jeg egentlig opstår. Ja. Og det er så også derfor, jeg så siger med, at det er så der, vi må have debatten, hvor der blev efterlyst før med, at der burde have været en ældre høring eller en ældre debat om det her, den her rapport, inden den gik til vedtagelse, så man har fået de der svar med i den vedtagelse, man har lavet. Jeg vil lige sige vedrørende, den integrerede pleje, det Jan giver udtryk for her, er efter min opfattelse forkert. For meningen med den integrerede pleje var jo i virkeligheden, at hvis man på plejehjemmet har noget kapacitet, noget arbejdskraft, som er ledig, eller som ikke man kan beskæftige. Man kan jo nogle gange ikke ansætte kvarte mennesker eller halve mennesker, selvom normering siger, at vi kun behøver en halv menneske. Så skulle den bruges også til at gå ud i huset. Ja. Var den så ledig uden for huset, skulle den kunne gå hjem vedrørende, og det drejer sig om en hjemmesygepleje, det drejer sig om en hjemmehjælper eller en sundhedsassistent, der skulle kunne være fleksibel og arbejde begge steder. Men der ligger ikke i den integrerede pleje, som jeg ser den, at man skal sammenligne eller bringe dem over en kamp med det, der hedder et plejehjem og det, der hedder et privathjem. Og så kan jeg sige til Jan, da vi lavede servicedeklarationen, det er meget rigtigt, men der var der ikke en eneste politisk røst, der kom frem, og heller ikke i ældrerådets regi. Jeg indrømmer blank, da jeg var med til at godkende den, der var der ingen, der talte om plejehjemmene i den forbindelse, fordi at komme på et plejehjem, skal der jo igennem en speciel visitering, som ikke har en klap med paragraf 71 og 72 at gøre, og ikke har en skid med hjemmehjælp at gøre. Og så kan du ikke sige, at en servicedeklaration for hjemmehjælp, den skal ligestille de to mennesker i den forbindelse, for det har ikke noget som helst med at gøre med den visitering, man gør, når man skal på plejehjem. Det er en helt anden visitering. Jamen, jeg vil gerne sige, at integreret pleje, det er jo altså kun det, som kommunerne bestemmer sig for, der er integreret pleje. Det er jo ikke en lov, der siger, at det skal være sådan, for det er integreret pleje. Og vi har vel også sagt politisk, at vi har integreret pleje i en vis udstrækning, fordi vi jo nemlig har lavet et tiltag med nogen, der får positiv særbehandling. Vi har 7 bag en lukket dør i en skærmet enhed, som har positiv særbehandling. Det har man politisk bestemt, at der er en gruppe svage her, som vi er nødt til at gøre noget ekstra for. Det jeg så siger, det er bare, at der på Lindhøj er en tilsvarende gruppe, som har brug for lige så meget positiv særbehandling. Der er nemlig også demente på selve Lindhøj, og folk med andre former for hjerneskader, som har nøjagtigt de samme behov for positiv særbehandling, som dem, vi har givet politisk positiv særbehandling nede i gruppe D. Det er det hele angrebet kører på, faktisk. Britt, jeg bliver nødt til at lide. Jamen, jeg sætter lidt og tænker på, når man nu kommer på plejehjem, ikke, så er det jo fordi, mange gange så er det jo de pårørende, de er slidt op ude, ikke? Og så kommer man ind, og nogle af dem har heller ikke så meget netværk og sådan nogle ting. Så de har brug for det der personale, der går der og er der omkring dem hele tiden. Og ikke noget med en, der kommer og siger, at nu får du lige et klokken 12 eller klokken halv to, får du 10 minutters omsorgskig eller et eller andet. Det, alt bliver jo kommet ind på tidspunkter nu, så personalet bliver udnyttet optimalt, ikke? Og det er godt nok den samme hjælper, der kommer, men det bliver jo ikke, når brugeren har brug for det. Det bliver jo, når hjælperen har tid til at komme ind og kigge. Men det er rigtigt, vi har et dementafdeling dernede, hvor vi har ved, at de får en særbehandling omkring det her. Men resten, der bliver bedømt,
Hvis vi går ind i rapporten, skulle der jo være nogen, der boede ude i blandt os ude i byen, der er lige så belastet som dem, der bor nede på plejehjemmet dernede. Og de skal jo bedømmes på samme betingelser som en, der går dernede, efter min personlige mening. Vi har jo hele tiden holdt for, at det er bedst at blive boende i sit egen hjem, så længe som muligt. Og ud fra det, så mener jeg helt klart, at de skal bedømmes lige, om man bliver boende ude, eller man bor hjemme. Og der er jo heller ikke tale om, på nogen måde, at vi vil gå ud og sige, vi vil forringe det her 100%, eller vi vil forringe det. Vi har bare et måleværktøj, vi kører ud fra. Ud fra det måleværktøj, som vi alle sammen har sagt, her er et godt styringsværktøj. Så mener jeg det også, det er den, vi skal benytte. Og så mener jeg, når det her er kørt ind, så tror jeg på, at vi alle sammen bliver glade for det. Det er jo sådan en gang imellem, når man går ud og laver om på nogle ting. Så er mennesket skabt til at sige med det samme, det vil vi ikke være med til, for det forringer det. Jo, lige inden jeg giver ord til dig, Grete, så vil jeg appellere til, at man laver nogle kortere svar, okay. For det var længe det her. Grete, værsgo. Jamen, jeg vil gerne sige, for mig at den der politiske udmelding med længst muligt i eget hjem, den er død for længst. Det vil jeg gerne sige. For mig, der burde det hedde længst muligt i egnet hjem, og det er jo såvel også derfor, vi har et plejehjem, som netop skal overtage, når man ikke mere kan være i eget hjem af forskellige grunde. Så vil jeg også gerne sige, at for mig er det stadigvæk meget vigtigt, at man har et basispersonale, en fast stab, som netop er på hjemmet, altså. Og det er det, vi kan se, det har vi ikke mere. Der vil være tidspunkter på døgnet, hvor der ikke, måske ikke er personale til stede. Det synes jeg ikke er særlig hensigtsmæssigt i forhold til, at der er demente, som også går deres vej eller laver andre ting, som man ikke kan kontrollere eller strukturere i skemaer. På den anden side af døren i forhold til dem, der er i gruppe D, ikke også? Det synes jeg er vigtigt, at vi har med, at der vil være tider, hvor der måske ikke er personale til stede. Ja. Gunnar, kort. Jamen, jeg kan kun sige, at længst muligt i eget hjem, den har politikerne over hele landet slugt med kyshånd, for den betyder besparelse, kroner og øre. Hvad koster det at bo på et plejehjem? Hvad koster det at være i eget hjem? Der vil jeg klart afvise, det passer jo ikke. Det må jeg nok sige. Vi tvinger ikke nogen til at være ude i deres egen hjem. Men hvis vi går ud og snakker med ældre mennesker, så vil de længst muligt blive i deres egen hjem. Og det er da logisk for pokker. Altså, vi må jo erkende en ting, det er, at et plejehjem, er der jo mange mennesker, der har et forhold til på en eller anden måde. Men jeg mener stadigvæk, det må vi må arbejde efter politisk, det er at blive i egen hjem i trygge rammer. Fordi jeg mener også godt, at vi på et plejehjem kan lave trygge rammer, men jeg mener sgu helt klart alligevel, det er i hjemmet, at man har det bedst, hvis man magter den opgave, og vi kan give den service, og det er det, vi prøver at gøre. Inden vi nu går videre, for jeg springer lidt i det her, det er nødt til, men det kunne måske afklare noget. Britt Pedersen, ja. Du foreslog i dit læserbrev et offentligt møde om projekt hjemmehjælp. Ja. Og jeg kan konstatere, at det er så længe siden, vi har haft et borgermøde, at det er kun de allerældste her i kommunen, der kan huske det. Det var måske en god idé. Du var selv inde på det, Jan Ført, hvor du siger, at når folk først har vendt sig lidt til tanken her, og så videre, og så videre, så går det meget, meget bedre. Det var måske en god idé at simpelthen indkalde til et møde, og så oplyse om de ting her, få en diskussion i bad om ting, en debat i gang om tingene, og det var du også inde på, Gunnar. Right. Jamen, jeg kan ikke lade være, det har jeg gjort, nu mens den rapport har kørt og haft dårlige nerve over den, eller mave over den rapport, ikke? Så har jeg sådan set lidt sammenlignet. Hvad tror I, der var sket, hvis man havde indført de her systemer inden for børneområdet? Jeg tror, at I har haft en fyldt rådhusplads hernede, inden for børnehaveområdet og inden for fritidshjemsområdet. Men nu kan man kan næsten gøre det uden, at der er dønninger i overfladen inden for ældreområdet. Og det er jo trods alt mennesker, vi har med at gøre hele tiden, og mennesker, det er jo forskellige. Ja. Jan? Nu har vi så ikke valgt at gøre det på den måde her, fordi det kom lidt inden den rapport har kørt længe. Og da Britt foreslog det, der var rapporten jo faktisk kørt igennem. Men jeg vil selvfølgelig skynde mig at sige, at jeg synes egentlig, at når Britt siger, at så har der været en fyldt rådhusplads, det lyder næsten som om, at der ikke er nogen ting i den rapport her, du synes godt om. Og der synes jeg, du går fuldstændig galt i byen.
Fordi der ligger simpelthen lige foran din fod så mange ting, som du kan få indflydelse på i hverdagen. Og jeg synes, det er lidt forkert, når du siger, at den er egentlig til at forkaste den her, fordi der er ikke ret mange gode ting i den. Sådan hører jeg lidt, du siger. Rapporten, jeg mener, at rapporten er forkert, fordi man har... Den er god nok som et styreredskab for nogle altså somatiske, altså nogle fysisk dårlige mennesker også, og til at, og med rengøring og sådan nogle ting og yde hjemmehjælp efter. Men det er jo alle, det er jo de demente, og det er dem, jeg lidt slås for dernede. Jeg arbejder selv i demensafdelingen igen. Og jeg ved, at du kan ikke gå ind og sige, så er så meget tid, hver dag har de brug for. Du kan ikke gå fra dem jo. Nej, men jeg mener ud fra det styringsværktøj, og derfor mener jeg, det er så vigtigt med et fast basispersonal på Lindhøj, for eksempel. Og det er lidt den der debat, vi mangler med vores plejehjem. Hvad er det, vi vil med det, vores plejehjem? Det er ikke, fordi jeg ikke synes, rapporten... Jeg synes, der er lavet mange gode ting i rapporten, og der er... det er slet ikke det. Men jeg synes bare, at de demente og de allersvageste er der ikke taget hensyn til. Fordi vi har flere end de 7. Jamen... Vi har 7, der er, og så stiller jeg igen et spørgsmål. Gør vi det rigtige med de 7? Jeg kan ikke lade være med, jeg diskuterede det i København her forleden dag. Der sagde jeg sammen med nogle mennesker, og så kom vi til at diskutere. Fordi det er jo meget, man diskuterer omkring, hvordan behandler vi vores ældre. Ja. Og så sidder der et menneske og siger til mig, jamen over på det plejehjem, ja, der har vi faktisk fundet ud af, at vi eller ikke spærer de demente inden for sig selv. Vi vil prøve at tage de gode demente og blande sammen med andre. Og det har de haft et godt resultat med. Det er jo de ting lige på plejehjem, der skal arbejdes med hver dag. Det er de ting, vi skal gå ud og lytte til, hvordan gør andre det. Så vi ligesom, hvad skal vi sige, up to date, drager de erfaringer, som andre har gjort. Og det er også det, der ligger i rapporten her, at vi skal ud og lytte til, hvordan gør andre det. Gør vi det rigtigt? For jeg siger ikke, at vi gør det forkert, men det kunne jo være, at der var nogen, der havde et guldkorn, som ikke selv gik og tænkte på i den travle hverdag. Ikke? Men der er det, så jeg siger, også som Grete har sagt, og også som du har sagt nu, at der er andre end de demente, der har behov for positiv særbehandling. I høj grad. Og for mig er der ingen tvivl om, hvis man finder sammen til den rigtige visitering, den kan laves på mange forskellige måder, så findes der også ude i byen, mennesker, der ligger i deres eget hjem, som har brug for den samme positive særbehandling, som de mennesker, der har dernede. Men der er kun et svar til politikere. Det er, udvide det plejehjem, men det koster penge, og dem kan de ikke skaffe nu. Kort, det var til Jan. I forhold til at lytte efter andres erfaringer, så vil jeg gerne sige, at den her proces med at lave integreret pleje efter ude- og indesystem, som vi skal gøre nu, det har vi. Den har Odense været igennem for 10 år siden. Og jeg skulle hilse at sige, at den er skrottet. Man er gået tilbage til at lave basispersonaler på plejehjemmene. Selvfølgelig kan de lånes ud og ind, når der er behov for at flytte nogen, men det er en fast kerne på Odenses plejehjem nu. Den proces var de igennem for 10 år siden, og det lykkedes ikke. Her i Munkebo og i hele landet, der har vi den største stigning af ældre gruppen fra 65 til 69. Vi på 10 år stige med 40%, og sådan er det hele vejen igennem. Hvordan vil man klare det, efter min opfattelse, med færre mennesker? Jeg kan godt tage et par stykker under et, kan jeg se. Der er et forslag om organisering af aftenvagten. Der hedder det, direkte i rapporten, der hedder det, det er ønskeligt, at det altid skal være én person på Lindø om natten. Det er alvorligt ment, det her. Kan man virkelig nøjes med én person, eller... Var det formålstjenende måske med en blæksprut med 8 arme? Der står som et forslag i rapporten, at aftenvagten, altså det vil sige, at det pleje, der skal være om natten, nattevagten. Ja, nattevagten, ja. Her er det vist ikke også. Jo. Der står, at vi vil prøve at søge et samarbejde, eventuelt med Kerteminde eller Center Syge eller et eller andet. Vi ved ikke, om det kan lade sig gøre endnu, men én ting er 100% sikkert. Det må ikke forringe plejen. Altså, der er nogle helt klare normer for, hvor lang tid der må gå, inden at fra man har kaldt til sygeplejersken skal være der. Og det er vist noget med 45 minutter, 45 så vidt jeg husker. Ja. Det er 45 minutter, og den må ikke overskrides. Nej. Overhovedet ikke. Så hvis det ikke kan lade sig gøre, så kan det jo ikke føres ud i livet. Men hvis det kan lade sig gøre, og der kan spares nogle ressourcer, fordi det, der har vist i rapporten, det er, at der ligger nogle ressourcer der, som ikke bliver udnyttet. Dem vil vi hellere udnytte nede på plejecenteret i dagtimerne, hvis det kan lade sig gøre.
Men hvis det ikke kan lade sig gøre, jamen så kan det ikke føres ud i livet. Men det ligger som et forslag, men det skal jo først undersøges. Ja, må jeg lige spørge jer begge to? I er jo i kommunalbestyrelsen. Er det virkelig tilfredsstillende, at man stiller man sig tilfreds med, at der må gå 45 minutter fra et nødkald aktiveres til den nødstedte har fået hjælp? Altså, der står lidt i rapporten om også, at de bemærker, at der er en ringe udstrækning. Det er en lille kommune, vi har. Prøv at tænke, hvis det er et hjertetilfælde. Er det ikke for lang tid? 45 minutter? Nu, jeg vil godt Grete komme ind, men Børge, vi må ikke forringe det, vi har i dag. Og jeg tror, jeg ved ikke, hvor lang ventetiden er i dag. Det har jeg ikke undersøgt, men vi må jo ikke forringe det, der ligger i dag. Men vores kommune er jo ikke anderledes end andre kommuner. Hvis du tager Kerteminde, jamen så kører de også ud for et plejehjem der, og deres område, opland, er jo enormt stort i forhold til Munkebo. Ja, det er også derfor, jeg mener. Ja. Men der er da ingen tvivl om, at der ligger nogle helt klare regler for de ting der, og jeg mener i dag, jeg kan høre, at der godt kan gå en 30-35 minutter, før de kommer ud i Munkebo. Det er i hvert fald det, jeg har hørt. Uden at have det med som bevis, men altså, loven siger 45, men det er jo ikke sikkert, det er loven, vi skal køre efter, der her 45 minutter. Jamen, jeg vil gerne sige, i forhold til ressourcerne i nattevagt, så er det jo sådan, at med den nattevagtsbemanding, vi har nu, så ligger der netop opgaver for at udfylde deres tid i forhold til, når der ikke er plejebehov. Så går de nemlig rundt og gør rent. Det er så den rengøring, som man siger nu, at den skal de jo så tage væk, fordi man så tager en person væk fra nattevagten og flytter over i aftenvagten. Og det er det, jeg siger, det tror jeg simpelthen ikke på, det kan lade sig gøre. Når det kommer frem med de arbejdsgrupper, at de finder ud af med et forslag, hvordan det skal køres, og skulle der komme en forhandling, som er positiv med Kerteminde Kommune, jamen så er det for mig ganske klart, at den nuværende ordning, som den er, skal vi have frem sammenlignet med den foreslåede ordning. Og det er i henhold til bestemmelser og regler, det skal til høring i ældrerådet, og derfor får vi brugere så lov til at bedømme, og Jan får den så også op og så se, så får vi realtiderne, de nuværende realtider og de kommende realtider, og så må vi have en diskussion om, forholde os til det, er det rimeligt? Det er jo den diskussion, der er jævnligt med ambulanceberedskabet, om en ventetid på et eller andet antal minutter, er den rimelig? Der er et begreb, man kalder ATA-tiden, altså det der ansigt-til-ansigt-tiden. Det er det, altså den tid, der anvendes direkte på klienten, og den ligger her i kommunens stemme. Ifølge rapporten, der ligger den mellem 55-70%. Det er jo meget andre at sige, at i de dårligste tilfælde, der anvendes cirka halvdelen, altså lidt over halvdelen af tiden, lidt under halvdelen af tiden til andet end hjemmehjælp. Det betyder selvfølgelig ikke, at man går og ferier den dernede. Der er i de tal, der indgår ferie, sygdom, møde osv. Men det reelle er, at kun cirka halvdelen bruges på modtager af hjemmehjælpen. Rapporten taler om, at det her det skal maksimeres, at det gør bedre. Det er meget ønskværdigt, men hvordan kan vi klare den? Jeg tror på, at vi faktisk ligger meget, meget højt. Vi ligger faktisk på 60,6% helt nøjagtigt, tror jeg, ja. I gennemsnit i ATA-tid. Ja. Og jeg kan da fortælle, at Odense Kommune, de har en ATA-tid samlet i Odense Kommune på 58%, og det bliver betragtet som meget højt. Det er faktisk sådan, at gruppelederne de bliver belønnet, direkte belønnet i lønningsposen, hvis de kan få ATA-tiden op over 58%. Det vil sige, at de gør meget i forhold til sygefravær og personalpolitikker, der skal nedsætte sygefravær og sådan nogle ting, for at kan højne den en lille smule. Vores rapport, den figurerer med, at vi skal helt op på 62%. Jamen, nu gør den jo også opmærksom på, at transporttiden er måske for lang her i forhold til den ringe udstrækning. Det kan godt være, der kan hentes lidt på transporttiden, men jeg tror på, at det vil blive vanskeligt at nå 62%. Ja, det kan godt være, ja. Gunnar? Jamen, jeg vil da give Grete ret i det med, og derfor synes jeg, at vi skal passe lidt på med at så sige ATA-tiden. Selvfølgelig skal den forøges, men der skal vi så se på, om der kan rationaliseres netop med ferie og med transporten især, og hensigtsmæssigt. Nogle påstår jo, at de kan stå og kigge ud af vinduet, og så er der tre ved siden af hinanden, der får hjemmehjælp, og der er tre forskellige personer, der farer ud af dem med en times mellemrum, og skal derud omkring, om det kan gøres bedre. Men der var lige en ting, jeg lærer angribe, Børge, i den forbindelse her, og som jeg altid gør, når vi taler om det. Jeg kan ikke forstå, hvorfor
jeg som borger, hvis jeg får brug for den service, vi snakker om her, så er jeg pludselig ikke herr Gunnar Dalsgaard Andersen mere, så er jeg klient. Hvad er det for noget? Jeg skal da stadigvæk borger her i Farum Kommune. Og derfor vil jeg da gerne have, at vi bruger udtrykket. Jeg er borger her, uanset om jeg er senil, dement eller hvad jeg er. Ja, nu er ikke Farum altså. Så undskyld. Nej, men det er så... ja, jeg tænkte godt nok på det. Der kan man jo bare se, at jeg har tilbragt 18 år min bedste tid i Farum på Sjælland. Og den sidder jo altså lagret ned i ryggraden nu. Ja. Ja, vi kører lidt videre. Ja, jeg vil da godt lige komme med AT-AT'en. Jeg synes også, at vi har kigget på AT-AT'en, og jeg synes også, at vi ligger temmelig godt. Og jeg tror da på, at det kan også blive bedre, det er der ingen tvivl om, men dem, der kan gøre det bedre, det er altså stadigvæk personalet dernede, der er med til at tilrettelægge, hvordan får vi de her ture, hvordan får vi det her sat på plads? Og ved, at vi for eksempel også diskuterer at få en anden struktur, ledelsesmæssigt sådan, ikke? Så tror jeg på, at vi finder et eller andet frem her. Og vi ved jo stadigvæk en gang, det er folkene nede på gulvet, der ved, hvor skoen trykker, og det er også dem, der ved, hvordan og hvorledes tingene kører bedst igennem. Alle de gode idéer får vi jo først frem, når folkene selv har indflydelse på deres egen hverdag, på deres egen arbejdsgang. Grunde er det noget nyt. Og der vil jeg så lige påpege en væsentlig ting, at os brugere, der skal lægge krop og sjæl til, vi kan altså også tale for os og ved, hvad det drejer sig om. Vi har en lang tids erfaring. Vi er ikke bare en flok dyr, der ikke kan forstå, sproget på. Jeg ved ikke rigtig, hvad du mener det, men jeg er selvfølgelig enig med dig, at brugerne er med i det her hele vejen igennem. Det er jeg selvfølgelig, og det er også, ved du sidder her i dag, blandt andet, jo ikke også. Vi kører videre. Jeg tror nok, det var i avisen, at den konstituerede socialchef Sten Visborg har siger til stiftstidende, at alle modtagere hjemmehjælp vil få en samarbejdsaftale. Og så er det, jeg spørger, kan man overhovedet kalde det en samarbejdsaftale? Hvor meget indflydelse har brugeren? Hvor meget indflydelse har jeg på den? Kan jeg for eksempel sige nej, og så få den ændret? Og jeg skal nok spørge kommunalbestyrelsesmedlemmerne først. Hvad siger du, Grete? Og så der, jeg skal nok sætte dig ikke under. Jamen altså, en samarbejdsaftale, det er jo de aftaler, som de bliver visiteret til, og jeg tror ikke, de kan sige nej eller ja. Kan så kalde det en samarbejdsaftale? Det er jo det. Jeg tror ikke, at der er lagt op til, at de sådan har den store mulighed for at flytte om på tingene, og for eksempel sige, at jeg vil ikke have støvsugt i dag, jeg vil gerne have, at du laver noget andet. Så jeg mener også, at den er temmelig låst fast, og jeg mener faktisk, at de skulle have nogle muligheder for at bytte rundt på tingene, og være med til at bestemme, at jamen, jeg vil godt have, at vi springer støvsugningen over i dag, og så kan vi køre over trika en tur, eller hvad det nu er, man gerne vil bytte ud med. Sådan som man snakkede om, at man blev visiteret til så og så lang tid, og så borgeren selv var med til at bestemme, hvad den tid så skal bruges til. Gunnar? Jamen, der kommer jeg med den påstand gang på gang, når vi netop drøfter det der, så siger, at det med en aftale eller en samarbejdsaftale, det er noget, man kunstigt har indført i forvaltningen og godkendt af det politiske system, for ligesom at forsvare sig selv over for kritik og sige, jamen vi har jo aftalt det. Hvis du tager lovgrundlaget og vejledningerne, der er givet, så siger lovgrundlaget ganske enkelt, at der visiteres og der laves en afgørelse. Og nu det nye er, at afgørelsen skal afleveres skriftligt til vedkommende, inden man forlader stedet. Den skal udarbejdes i samarbejde med brugeren, med ansøgeren, men det er for mig betyder, at man kan ikke lave afgørelser hjemme ved skrivebordet. Man skal ud og tale med brugeren. Det var sådan set også det, mit spørgsmål gik på. Nogle steder har man endda gjort så galt, jeg har hørt politikere sidde i ramme alvor, at hvis folk er så svage, de ikke kan skrive under på sådan en aftale, det skal de jo skrive under, så siger jeg, det er der ikke lovgivning for, så kan de sgu da sætte fingeraftryk. Det vil sige, at man kan tage en stempel på ude med. Det har jeg hørt politikere sige, ikke her i Munkbo Kommune endnu. Det vil jeg ikke skylde dem for. Men i det arbejde, jeg har, og det er hammerne forkert, for det er en ensidig afgørelse, der træffes af visitator. Ja. Okay, der så kan indankes. Ej, men jeg synes lige, vi skal trække det her lidt ned på gulvet. Ja. Fordi det synes jeg jo ikke kun at gøre her overdramatiseret. Nå, synes jeg helt personligt. Nej, de bliver selvfølgelig visiteret. Og det, der ligger i det, det er en samarbejdsaftale. Men det er sandelig ikke for at tvinge nogle mennesker med et fingeraftryk til, at vi kan slæve fingeren hen og trykke det ned på et stykke papir og sige, du har skrevet under på det. Det er simpelthen fordi,
at borgeren har nogle rettigheder, og når de har fået de rettigheder, så ved de også, hvad rettigheder de har fået. Det er lige så meget over for kommunen at kunne påvise, jeg har altså det her, kære venner. Det er vi enige om. Og så mener jeg nu også helt klart, at hvis det er, at der er noget, der visiterer, man er uenig om det, så kommer det altså op i socialudvalget, hvis det er, at man er utilfreds med de ting, der er visiteret. Jamen, Jan, vil du kalde det her en samarbejdsaftale? En samarbejdsaftale, er det ikke en af begge parter forhandler, og som jeg har indflydelse på? Synes du, det er en samarbejdsaftale? Altså, jeg kunne da mere gå ind for, at man kunne kalde det en samarbejdsaftale, hvis jeg har lov til at bestemme indholdet i det. Altså, jeg får tildelt så og så meget tid, så bestemmer jeg selv, hvad det skal bruges til. Ja, men jeg hørte godt det, Grete sagde før, at man selv skulle have lov til at bestemme, hvad det var. Det ikke rimeligt? Men der er jo selvfølgelig nogle ting, som den enkelte borger får tildelt. Ja, ja. Og så er det min opfattelse, det er ud fra nogle bestemte kriterier, som er stukket ud. Og jeg ved sgu godt, jeg egentlig ikke må sige det, men jeg mener også, jamen, hvis man ude i det lille hjem har det bedre med, at man i dag tager en kop kaffe og sætter og sluder bag lukkede døre, så har jeg ikke, sådan set ikke noget imod det, selvom jeg nok ikke må sige det, hvis det er den vej, det skal være. Men man bliver nødt til på et eller andet måde at fælde ned, at det har borgeren ret til, og det skal kommunen altså holde fast i, og hvad det her leve op til. Så derfor ligger det stykke papir der. Det er slet ikke for, at kommunen kan binde borgeren op på noget. Det er tværtimod omvendt, at borgeren kan sige til kommunen, jeg har altså rettigheder til de her. Og hvordan det så foregår, jamen, det står jo på et stykke papir. Men hvis de finder ud af, at de har mere behov for det i dag, men hvis det opfylder det, så er det godt nok. Kan det være, som du antyder der, som du siger, det må du egentlig ikke sige der, men skal hjemmehjælpen være med, at vi tildeler, som Børge har antydet, tid, så må de finde ud af det derude, så må vi efterfølgende komme og konstatere, som en sagde til mig, jamen hvad nu, hvis nu vi kommer ud i et hjem, det er totalt sat til med skidt og møg, fordi vedkommende vælger at bruge sin tid til at drikke kaffe og sludre. Det sociale samvær, det er det der, så skidt hvad man skal dele til. Det må vi finde os i. Men det er jo det, vi ikke har haft i nogen åben debat før. Det er jo først nu, ved den her rapport, hvor Lokal-TV opfordres til at komme her, hvor vi får en debat. Men vi må sige, at vi bliver nødt til at have nogle klare regler at køre efter. Jo. Jamen, fordi ellers så går der jo kuk i det hele. Det må vi erkende. Lad os så drøfte disse regler på forhånd og blive enige, prøve at blive enige om reglerne, frem for at man sidder et sted og bare dekreterer dem, og så er der nogen, der kører dem ud, uden at vi spørger hinanden. Jeg har. Vi skal til at slutte, tror jeg. Jeg vil godt lige sparke et sidste spørgsmål ind. Og det er Britt. Du spørger i dit læserbrev, om partiets værdier og holdninger afspejler sig i det her projekt. Og der er det, jeg kunne godt tænke mig at spørge, det er selvfølgelig specielt de to kommunalbestyrelsesmedlemmer. Hvad siger I til det? Og her i kommunen, der har man sænket formuegrænsen for tildeling af hjælp. Der lyder spørgsmålet fra mig, eller fra herfra, er man i færd med at forringe forholdene for de svage og de svageste, både lokalt og på landsplan? Her i kommunen mener jeg slet ikke, at vi lægger op til, at det bliver ringere. Jeg mener faktisk, at vi lægger op til, at vi får nogle styringsværktøjer, som kan blive dyre for kommunen på længere sigt. Fordi den måde, som vi nu visiterer på, ud fra de normer, der ligger, jamen efterhånden, som der kommer flere og flere ældre, jo mere skal vi putte i kassen deroppe. Det kan vi tydeligt se. Men så ved vi også, hvor mange penge, der skal i kassen. Og så ved vi, og borgerne har den rettighed, at de ved, de får de ydelser, som de har ret til. Ja, og jeg kan kun sige, i forhold til styringsværktøjet, så er jeg fuldstændig enig med Jan i, at vi har et godt styringsværktøj fremover til at udmønte, hvad vi skal bruge økonomisk i Munkebo. Det jeg så bare siger, som for mig er socialdemokratisk politik, det er, at vi tager os særskilt af de svageste. Og det er det, jeg bliver ved at sige, at det må vi ikke glemme. Jeg tror også, der allerede nu er lagt op til ved næste KL-forhandlinger, at der netop skal flere penge til de allersvageste. Og det er dem, jeg tror, vi glemmer lidt her i det her spil. Gunnar. Til slut kan jeg så kun sige, som ældrerådsformand, så er det mit indtryk, at politikerne her i Munkebo har den samme svaghed, som
politikerne i den øvre del af landet. De har meget svært ved at leve op til den paragraf, der kom i lovgivningen allerede fra 96, at kommunalbestyrelsen skal høre ældrerådet om alle forslag, der gælder de ældre. Og der var du udtalt til, eller jeg forstod i hvert fald på stiftstidende, at I var blevet hørt, men du synes, I var blevet overhørt. Man har slet ikke taget stilling til vores høringsforslag, det er noget andet. Ja. Det er ikke rigtigt, det han siger. Nej, det er ikke rigtigt, hvad du siger. Jo. Nej, du synes ikke, vi skal sætte og... Vi skal ikke sætte mundhugget, men jeg vil selvfølgelig gerne svare på, når han sidder og siger, at politikerne her er blevet lige så dårlige som dem på Christiansborg. Det mener jeg slet ikke. Jeg mener helt klart, I er taget seriøse, og I er også taget med. Og de høringssvar, som I har givet, de ligger stadigvæk sammen med, når det skal udmøntes, til konkret arbejde ned på plejehjem og ude i byen. Så jeg mener helt klart, der er fuldstændig, de ligger der stadigvæk, og de er ikke overhørt. Så det synes jeg, du har selv set i styregruppen der. Du har selv været med til at bebrejde de spørgsmål, de svarer, der er kommet fra styregruppen af. Så jeg forstår slet ikke, hvad det er, du siger lige nu. Må jeg stille de her spørgsmål til dig, Gunnar? Vidste du, eller er ældrerådet blevet hørt om, at formuegrænsen sat ned til 3.000? Ældrerådet er ikke hørt om, at formuegrænsen er nedsat med 3.000. Nej. Og ældrerådet er heller ikke hørt om nogen af de andre forhold, jeg påpeger i mit læserindlæg. Er der flere? Er enig med Jan. Jeg er enig med Jan. Vi skal to skal ikke sidde her og sidde og remse op med det ene og med det andet. Men jeg vil gerne fortsætte et åbent debat bagefter det her. Men ikke. Det vil jeg også meget gerne. Men jeg vil stadigvæk påstå, du er blevet hørt, og de ligger der stadigvæk ind, som skal besvares omkring de ting. Du har fået svar på det. Du har selv set i styregruppen og været med til at svare på det. Ja, men det svar, der ligger i det til projektgruppen, det er et forvaltningspersonel, der er kommet med det svar, og det er ikke, som jeg siger, en blåstempling. Nu siger jeg ligesom i det store til, vi har desværre ikke mere tid. Det siger tak, fordi I kom. Tak, fordi I kom. Selv tak. At I var nogenlunde til at styre. Ja. Det er vi altid prøver.